Tom Hej, skal Tom. smøre Vegemite. Hej Mike. Kan du sige det igen? Tom skal smøre Vegemite. Jeg har bare en klam konsistens også. Fordi det skal man, når man er i Australien. Det skal være et tykt lag. Ja, 2 sekunder. I Australien, de elsker det her. Spis det lidt ligesom vi spiser Nutella. Altså, det kan godt ligne noget mørkt Nutella, hvis man ikke ved bedre. Er det nok, eller hvad? Der skal lidt mere på. Det er fint, det der. Altså en stor bid. Og en stor bid, siger du. Jeg er sgu lidt bange for det efterhånden. Føj! Og det er ikke særlig mange andre i Australien, der kan lide det. Hvorfor har vi ikke vand? Ja, det er da egentlig et godt spørgsmål. Ej, det... Ej!